Okay, hej og velkommen til den her Get Ready With Me, tror jeg kalder det. Jeg skal til konfirmation i dag, og det glæder jeg mig til. Så det her det er egentlig mit outfit. Det bliver egentlig ret varmt i dag, men jeg elsker det. Så ja. Så første ting, jeg kommer til at bruge, jeg har preppet og sådan noget med solcreme, fordi det bliver varmt i dag. Men jeg bruger den her, som jeg har fået af hende, jeg skal til konfirmation med, så det er lidt sjovt. Så det ligger egentlig bare her, og så blender jeg det ud med en beauty blender. Og jeg ved godt, jeg ikke er en særlig stor YouTuber endnu, men hvis vi kan godt kalde det der for min foundation, og så hvis I gerne vil prøve at efterligne lidt, hvad jeg gør, så må I gerne det. Så siger vi, at det her det er foundation. Og sådan, jeg ved godt, der er mange, der sådan duber det ud, men det synes jeg altså tager for lang tid, så jeg smager det bare ud. Så prøver jeg den her concealer fra Essence i farven, det ved jeg ikke. Ja, men den her, den er virkelig, virkelig god. Bare find den i dit eget match, og så skal alting nok gå. Okay, så jeg lægger det egentlig bare sådan her, og så lige på min bumser. Og det bliver lavet med den her børste. Ja, den er lidt cricket hernede, men de er også fra Shein, så. Okay, så nu ser jeg sådan lidt pale ud i ansigtet, men det skal jeg selvfølgelig ikke gøre. Så jeg bruger egentlig bare de her to bronzers. Jeg skal nok lige vise, hvordan jeg lægger dem. Så sådan, der er sådan ret meget på den her børste-agtige ting. Så jeg dupper den sådan lige lidt af her på kanten. Ja. Og jeg elsker virkelig bronzer. Men jeg skal have en god tan. Og alt det jeg har på, det var altså bare for et sådan dip. Og det skal lige siges, hvis I prøver at lave min makeup rutine, I don't know if you do, så har jeg sådan en regel med mig selv, om at jeg ikke må dække mine fregner, fordi så synes jeg ikke, jeg ligner mig selv. Så. Og så det blender vi bare med den her børste. Okay, så nu er jeg lidt mere bronzed. Men jeg er sådan bronzed i hele ansigtet nu. Så. Ej, det var den forkerte bryst. Jeg skal lige have trækket hernede. Så nu prøver jeg sådan lige at highlight med den her, sådan der jeg gerne vil have lidt tydeligere bronze. Og så fordi nu er vi meget bronzed. Ja. Så bruger jeg bare den her pude fra Fit Me. Så tror jeg lidt meget på, så vi tager lige lidt af på hånden, altså under øjnene. Prøv lige at se en forskel. Og som jeg sagde, så vil jeg gerne have glowy makeup look, så jeg har jo 2 blushes. Og jeg tror, jeg starter med den der sådan lidt liquid. Den her børste er også på kinderne. Sådan der, nu er det sådan lidt cakey. Så nu blender vi det hele ud med en beauty blender. Sådan der. Så bruger jeg egentlig bare min e.l.f. setting spray. Så er der setting spray. Så er der highlighter. Bukker vi mine øjenvipper. Mascara. Og det var egentlig bare det. Hej!